Eckersberg har skildret nogle skibe ude på vandet, ud for Helsingør. Det ser ud som, han har siddet i en båd og malet, og så har han skildret det præcis, som det har set ud. Men det er altså det er kun tilsyneladende, for han har selvfølgelig ikke siddet i en robåd og malet. Men han har skildret det sådan, som han ville have set det, hvis han nu havde været så heldig at være i en robåd i perfekt afstand fra skibene. Han gik meget grundigt til værks. Han har konstrueret det hele, lavet nøje studier af skibene, lavet sådan en plan over, hvor det indtegnede perspektivet, så han er sikker på, at alt havde den rette størrelse i billedet. Så det er altså en genskabelse af virkeligheden. Så er en masse detaljer realistisk. Man kunne se at genskabe skibene, hvis man brugte Eckersbergs billede til og som udgangspunkt. Den opfattelse af virkeligheden, som Eckersberg her viser, den er meget forskellig fra den, som hans nogenlunde jævnaldrende norske kollega og gode ven I.C. Dahl anvendte i sit vinterlandskab fra Vordingborg.